Altså ja, vi er jo i gang med det helt store udstyrstykke her. Og det tror jeg faktisk ikke, det skal være. Eller hvis det skal, så klipper vi det i hvert fald ud, hvis det er det her, det skal være. Ikke? Men det er måske ikke så godt, hvis jeg lige... Så er der er et andet nummer. Der er nogle af de numre, hvor vi alle sammen er med. Det tror jeg sgu ikke, jeg skal sige. Jeg tror egentlig ikke, jeg skal sige. Det med handicapvogne. Tror du, jeg skal sige det? Skal vi klippe det ud? Tror du, vi skal klippe det ud? Vi klipper det ud. Det er rigtig svært at snakke om det her, fordi hvis jeg på en eller anden måde afslører noget nu, så sidder man der og ved det på forhånd, og meget af det, vi laver, skal jo ligesom afsløre sig hen ad vejen. Altså, det bliver figurer, man kender fra det virkelige liv. Det bliver ikke sådan... Altså,